Så blev det 31. marts. Første rigtige laksetur. Ole er med i dag. Den store gedde- og hajfisker. Det er sin første tre laks i dag. Det er planen. Ja, det er nemlig. Rekorden. Præcis. Nej, jeg er sat. Kører bare. Gude vejr. Sin Emilie ligger derovre og fjoller rundt. Så vi giver den lidt gas og ser, om det lykkes at få årets første laks i båden. Det er lidt sent, vi er kommet i gang, men i dag er det i hvert fald fedt. Så. Og på rækken, der har vi sat noget avn og nogle skeer, der kører fint langsomt. Og så prøver vi at holde farten lidt nede i dag. Det er stadig koldt i vandet, så ja, vi ser, hvad der sker. Så har vi trollet et par timer. Har lige haft et riv på Oles ene stang, men den stod desværre af. Så vi kører på og satser på, der kommer et par tilbud mere. Så Ole er lige ved at sætte grej her. Han i bitterhed over, at hans laks stod af, men han nåede der i det mindste lige at mærke den. Men vi napper et par stykker, og det er bare at klø på. Vi er på vej ind over Skideprinsen lige om lidt. Så skulle vi meget gerne få en laks. Vi har smidt en indtil nu. Christian og Per, de har to laks i båden, så jeg er ved at blive udlakset. Det er ikke godt. Der har vi, jeg ved ikke, om man kan se den der. Team One Eye. Nogle hyggelige gutter fra Jylland, jeg lige slutter jeg lidt med. Ja, men mange både ude i dag. Og Ole, han sidder og tørrer øjnene lidt. Det var sgu surt med den laks der. Ja, men den kommer lige om lidt af den der. Men fedt vejr, og både alle vejene. Vinden har taget lidt til. Men stadig ganske fint laksevejr. Masser af buer og fødefisk, så det er bare at klø på. Sejler Team Pølsevognen derude. Eller Team Ulkerøv, som de også hedder. Ja, de har været heldige. Både to. Så der burde jo være til alle. Og så skal jeg lige holde øje, der kommer en lige her på siden. Men lige om lidt, så ryger vi ind over Skideprinsen. Så skulle der meget gerne være et par laks. Så det satser vi på.
gas på det. Vi er en glad lystfisker. Ny PR. Der er hugget en laks øverst på rækken. Og den tog ikke ret meget udløb. Så jeg tænkte, det er en lille en. Det er sådan 5-6 kilos. Og den blev bare ved og ved og ved at tage udløb, når den kom ind. Der var 100 fod ud, 100 fod ind, 100 fod ud. Så jeg vil tro, det har taget 40 minutter. Jeg badede i sved. Og Ole, han nettede den jo simpelthen eksemplarisk, så det er mega fedt. Men vi kan da lige kigge til den. Jeg er sgu nødt til at købe en større iglo. Nødt til at købe en større iglo, fordi... Den er bare stor, når man siger. Det er sat med en ordentlig bams. Vægten ligger der mellem 11,5 og 11,7, så... Ny PR på Dylfibåden. Det er fandme fedt. Så kører det. Ja, men vi er på vej hen til det verdensberømte punkt, Skideprinsen igen. Hvor vores gode laks der er hugget, så skal Ole lige have en. Og han er klar. Der er slangen er tømt, som man siger. Skal vi lige have en ordentlig mobbedreng til ham. Må også gerne sætte bådrekord, det er helt i orden. Laksefladen er sådan lige lidt lemfældigt kastet op, men det er på. Så lidt sen start på laksesæsonen i år, men indtil videre går det godt. Vi har haft et tilbud, og så har vi fanget en laks. Så var der en af de andre rækker, hvor der var et eller andet, der pille på, kunne jeg se, men det var ikke nok til at udløse klemmen, så det var nok en slæbtorsk eller et eller andet. Men vi fortsætter lidt nu. Vejret er vidunderligt herude. Jeg prøver at kigge rundt en gang. Der er lidt dis ud mod separeringen, og man kan heller ikke rigtig se klinten, men et, så er det bare mega fedt det her herude. Hæftet dejligt. Og vi savner slet ikke konerne, vel Ole? Nej, det er ikke sådan noget, jeg har tænkt på i hvert fald.
Jeg er også kommet over det, så vi bliver lidt mere.